Fortæl mig, hvad du laver. Jeg gør bare sådan en eller anden over her. Tjek den herop. Er ekkoloddet klart? Ja. Ja, kunne gøre så. Nu ligger der altså kamera her, så jeg kan hive den op for dig. Hvad tror jeg klar? Hvad så, Ole? Det er jo en gigaabbor. Hold da op. Hvor stor er den? 1,7. Jeg troede simpelthen, at det var en gedde på 4 kilo. Jeg går da ned herovre. Jeg kunne ikke give mig det. Det er rigtigt. Jeg blev helt optaget. Ole? Ja? Næste gang du sætter en krog i skulderen på mig, ikke? Ja. Siv lige til, ikke? Jo.